Så Kenneth, fantastisk. Vi mødes i virkelighedens verden og troens. Goddag, goddag. Velkommen til Direkte Demokrati. Det er dem her, det drejer sig om. Vi skal begraves for tid og evighed. I hvert fald i den her form, det her format. Ja, vi sætter dem tilbage. Retur til afsender, fordi vi forstår ikke budskabet. Jeg kan ikke læse det i hvert fald. Jeg aner ikke, hvad det handler om. Altså, valg, siger de, valgkort, men jeg ved ikke, hvad valg består. Så jeg må hellere sætte dem tilbage. Men noget, som jeg også er nødt til at stille spørgsmålstegn ved, det er, hvorvidt jeg overhovedet skal afgive min stemme. Min stemme, den hører hjemme her i mit stemmebånd. Og inde i mit hjerte, det er der min kraft sidder, min stemme, den sidder der, jeg afgiver den ikke. I hvert fald ikke uden at den rent faktisk fører til noget reel indflydelse, ægte indflydelse. Det er jo derfor, vi skal have det direkte elektroniske demokrati i en eller anden form i Danmark. Så det er en historisk dag i dag. Og som vi kan se på vejret, så er det jo begravelsestemning, og det er lige sådan, som vi havde håbet på. Og vi glæder os til at gennemføre vores lille ritual, hvorefter vi vil gå over og snakke om nogle detaljer omkring, hvordan det her kan indføres. Bisættelsen er det repræsentative demokratidag, og så start på direkte demokrati. Når der kommer lidt flere her, nu er vi tre indtil videre, når der kommer lidt flere, jamen, så holder jeg en lille tale. Og så skal alle selvfølgelig også have lov til at fortælle, hvorfor de er her i dag, fordi det er jo demokrati, det her handler om. Så alle skal være med til at præge det nye demokrati. Men det kommer der mere om, når folk lukker op. Præcis. Tillad mig dog lige at spørge, altså det, hvor ambitiøs en mand er du? Du har sat 20.000 mennesker stævne klokken 7, den nytraditionelle middagstid. En regnvåd mand, der 2 dage før et valg, og du har specifikt rettet med henvendelse til sofa-vælgerne. Ja. Det er det mest ambitiøse projekt, jeg nogensinde har hørt om. Jamen, man kan jo godt sige, at jeg er idealist til ud til fingerspidsen. Hvis du ikke tror, hvis du ikke tror, budskabet var, at der skulle være kædereaktion i gang, hvis der rent faktisk var 20.000 mennesker i dag. Folk vil bestemme selv, hvornår de vil have forandringer. Vi kan gøre det fra den ene dag til den anden. Folk har så valgt, det ønsker de ikke i dag, så det kommer stille og roligt. Og det vil jeg også forklare senere, der er nogle forskellige faser, vi skal igennem. Og det er så ikke tidspunktet nu, men det kommer det, at vi er bare det, vi er her, sender allerede et budskab og en energi hertil, og borgen, den vil stille og roligt begynde at smuldre de kommende år.